Jesus han fortsætter sin bjergprædiken med at tale om loven. Og lad os høre, hvad Jesus han siger i Matthæus det 5. kapitel og vers 17. Tro ikke, at jeg er kommet for at nedbryde loven eller profeterne. Jeg er ikke kommet for at nedbryde, men for at opfylde. Og det er egentlig ret fantastisk at forestille sig, at her sidder Jesus på bjerget og taler til en stor menneskemasse. Og Jesus er den samme, som flere tusind år tidligere stod eller talte fra Sinais bjerg til Israels folk. Og så da han gav loven, da han gav budene på Sinais bjerg. Og dengang så lå folk i ærefrygt, lå de på knæ. Og man skal tænke over at de havde dengang levet i flere hundrede år i slaveri i Egypten, og havde brug for at vide det sådan meget bombastisk, hvordan var det vil sige at følge Guds lov. Men her, der er det egentlig det, at Jesus han igen fortæller sin lov, og så prøver han at fortælle den åndelige betydning, fordi at Israels ledere, de fokuserer rigtig meget på loven, altså de skriftlige fariserne. Men problemet var det, at de fokuserer på så meget at holde loven, men de fattede det ikke, eller havde ikke opfattet, hvad det gik ud på, den åndelige betydning af loven. Så den kærlighed, som loven egentlig er udtryk for, den havde de slet ikke fået fat i. Og derfor er det, at Jesus han begynder at sige det, at han er ikke kommet for at nedbryde loven af profeterne. Og det var lidt det, fariserne måske havde opfattelsen af, at den her mand, at han prøver... Han opfylder ikke lovens krav. Da de i stedet for det, der handler om den her kærlighed, som findes i loven, da de fokuserer på, hvad der er udenpå, så er det Jesus, som prøver at finde ud af, eller fortælle dem, hvad det egentlig går ud på at holde loven. Og det er altså kærlighed, for loven er et udtryk for Guds karakter, Guds karakter og kærlighed. Der kan man bare se på den måde, Jesus han levede og gik rundt på jorden. Der opfyldte han loven. Så hvis vi vil se, hvad det siger at holde loven, så kig på Jesus. Hvis alle levede, som Jesus han gjorde, så vil vi komme til at holde loven. Men hvis kærligheden var aldrig brudt et eneste af budene. Og det er egentlig derfor, Jesus han kom ned til jorden, en af årsagen til det, for at vise, at vi som mennesker også har mulighed for at kunne holde loven. Fordi Jesus han levede som menneske, som dig og mig. Han var en menneskesøn. Og det er egentlig derfor han kommer. Det er egentlig fantastisk at tænke på det. Så, og det at han skulle opfylde loven, det stod der ikke komme for at nedbryde, men for at opfylde. Det er egentlig det samme som at fuldkomne loven. Det vil sige, at han skulle leve loven til fuldkommenhed og vise simpelthen, hvad det går ud på, den her lov. Så når han ikke kom for at nedbryde, men for at opfylde, så var det, at Jesus han ville vise os, hvad det vil sige at følge loven. Så hvis du er i tvivl om loven, den eksisterer stadigvæk, så kig på Jesus i evangelierne og se, hvordan han levede. Så vil du kunne se, hvad det vil sige, at loven bliver fuldt i dit hjerte.